Se, på den her har vi 1, 2, 3, 4 drejeled, og vi har også den der, det kan gå over og hæfte fat i den der. Og denne gang, så vil jeg tegne den på her, og så har vi den der. Ja, den der. Den skal have en lidt afstand derhen af. Og så har vi den der, deroppe og dernede, og de to afstande er lidt større end den der. Så dem ser det ud til at være lidt større. Og så skal jeg have tegnet håndtagene på her. De rammer det der drejeled. Jeg sætter den hernede. Og de har så også forbindelse hen til det andet punkt derhen. Sådan der. Og de har så fat i skærene herude. De kommer op her, sådan der. Og der kan man måske tegne et eller andet på, så man kan se, at det er et skær. Men ellers så skal jeg i hvert fald lige vise, hvorfor noget det hænger sammen. Og det er sådan, den her hænger sammen med den der. For lige at om det ser ordentligt ud, så bliver I nødt til at sådan der. Den der hænger så sammen med den anden. Sådan der. Og herhen, der skal vi så også lige have, den hænger sammen med den der. Og den hænger sammen med den der. Så kunne man, hvis man havde lyst, kunne man prøve at tegne den i både åbent og lukket tilstand, sådan at man tegnede den anden tilstand med stiplet. Og så kan det være en god idé herude, så netop at tegne et eller andet på her, så man kan se, når man har et klippeskær. Sådan noget i retning af det der. Bare for at kunne vise funktionen derude. Og så kunne man eventuelt tegne den der med også, men det gør vi ikke i denne omgang.